Alex, velkommen tilbage til Nature's Beauty. Sidst der stoppede vi her ved det her Woodland Mansion her. Og jeg har været op på taget og lyst op så godt jeg kunne. Jeg er løbet tør for kul, og jeg har ikke flere fakler. Men jeg har også markeret det på kortet her. Så lige se. Jeg har ikke undersøgt den nederste etage her. Det må vi gøre sammen på et andet tidspunkt. Men som I kan se her, så har jeg markeret den her som mansion. Det her det er præcis her ved udgangen. Og hvis vi går op, se stik nordpå, der har vi vores gamle base der, hvis vi siger det sådan. Så jeg tænker, at jeg vil prøve at måske løbe den her vej, og så løbe hjem, og se om jeg kan pakke min base ned på en eller anden måde. Og så kan vi flytte tingene herned, fordi jeg synes, det kunne være spændende at bo i den her, i den her mansion her. Og så flå væggene ned måske, så vi bare har tre store etager eller et eller andet. Det ved jeg ikke, det må vi finde ud af på et andet tidspunkt. Nej, vi skal ikke undersøge herinde nu. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg startede herfra, og jeg skal ned herfra på en eller anden måde. Jeg tænker, at vi kan lave en trappe, eller en eller anden måde at komme op og ned. Vi kunne måske lave nogle stiger faktisk, fordi vi kravler hurtigt på stiger. Så det kan være, at jeg lige skulle gøre det. Det er jo bare at lave nogle stiger, og så putte dem på væggen her. Så det tror jeg lige vil gøre. Jeg ved godt, der er en, der har sagt, at man kan lave sådan en, man kan lave den her portable crafting table her, så kan jeg bare holde den i hånden, og så kan jeg craft herind. Tak fordi du gjorde mig opmærksom på det. Jeg vidste det nu godt, men det var alligevel sødt af dig at gøre mig opmærksom på det. Så lad os lige prøve at se, hvor mange får vi her. 27, det er sikkert ikke nok. Sådan. 51, det burde være nok. Så kan vi måske lave et ladder drop her. Se, hvor er midten hen. Hvis vi nu sætter en fakkel på hver side. Kan jeg... Nå, det er half slabs herude. Okay. Så skal vi have en stige der, og så kan jeg sådan... Okay, sådan... okay, godt. Og så kan jeg lige gøre den her stige færdig, og så tror jeg, hvor... Så tror jeg, vi prøver at løbe hjem af, og se om vi kan få pakket noget af det, vi har derhjemme sammen, og flyttet herover på en eller anden måde. Og så måske rydde lidt op i noget af det skov herude. Lagspikes. Jeg ved ikke, hvorfor de kommer. Det kan være, jeg skal genstarte... spillet her, siden jeg optog det andet afsnit. Nogle gange så optager jeg flere afsnit på samme dag, og så uploader jeg dem sådan med et par dages mellemrum, sådan så I ikke løber tør for noget at se, og så jeg også kan få nogle pauser en gang imellem. Lige nu er jeg rimelig hårdt ramt af varmen og af høfeber. Jeg er voldsomt ramt af høfeber her i de her dage. Sådan er det jo gerne at være allergisk over for stort set alting. Men lag spike igen. Så det vil jeg lige gøre. Så vil jeg genstarte spillet også, fordi det kan jeg se, at det trænger sig til. Og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Prøv at se det her. Vores ting, den er lige derovre. Jeg er bare lige kommet ned igennem skoven. Det tager lang tid, når man skal hakke sig igennem skoven. Så jeg prøver så vidt muligt at løbe ovenpå træerne. Men der er et eller andet her, der synes, som om der er nogle dragehoveder eller sådan noget ovenpå. Jeg ved ikke noget om, hvad det her det er. Der er så mange spændende ting i den her montage. Det er fedt. Kan vi komme ind? Er der en dør et eller andet sted? Og jeg har genstartet spillet, men det lader ikke til at have løst det. Lad mig komme forbi. Så. Og jeg har ikke noget kul. Så vi skal nok spare på faklerne. Hvad er der herinde? Hallo? Nej. No, you don't. Er der spawn herinde, eller hvad er det her? Jeg vil se, om jeg kan skaffe noget kul. Og så kan vi prøve at gå herind igen. Fordi jeg kan ikke lige at gå rundt herinde uden fakler. Så jeg må se, om jeg kan grave mig ned et eller andet sted her udenfor måske. Så bare ned, til vi finder noget kul et eller andet sted. Så er det godt. Jeg har ikke engang én fakkel. Okay, jeg gør lige det her off-cam, fordi jeg kan ikke se noget, og det kan I nok heller ikke. Okay. Så har jeg lavet en ting, der går hele vejen ned til bedrock, eller ikke ned til bedrock, ned til 11, hvor jeg fandt noget kul, og så har jeg lavet nogle fakler. Så nu kan vi prøve at gå herind igen. Se, vi gik den her vej før. Hvad er der heroppe? Nej, er det en labyrint? Hvis nu var en masse spawner herinde, så ville det være fedt. Jeg hader labyrinter. Jeg kan ikke finde rundt i dem. Der er et eller andet. Er det øverste etage, eller hvad er det her? Ingenting indtil nu. Der er endnu det de her underlige rum. Meget mystisk alt det her, synes jeg. Okay, hej. Nej, gå væk. Du der. Fik jeg nu?
Nej, jeg tror, jeg samler alt muligt op. Det gjorde jeg åbenbart ikke. Okay, væk med dem der. Sidst vi fandt... Jeg ved ikke, om det her det er det samme mod, som den der, der lavede den der underjordiske labyrint, helt i en af de allerførste episoder. Hvor der var cave spiders og zombies i. Kan I huske den? Det minder lidt om det i den måde, det sådan er designet på. Men jeg har ikke mødt noget endnu. Det er meget spændende at se, hvad der er herinde. Hallo? Her er ligesom et rum, eller et eller andet. Det ville være oplagt at have lavet en spawner derinde, synes jeg. Hallo, hej. Der er der et eller andet derhenne med noget lys og nogle kister. Flingeling. Jeg har lige genstartet det hele. Lad os se. Ej, de er ikke trapped. Hvad har vi herinde? Der skal vi tage de der med. Det kan vi da godt. Saddles kan vi crafte. Og name tags kan vi også crafte. Så der er ingen grund til at tage dem med. Der er notch apple. Lime rune. Ancient tome feather falling. Jeg tror, ancient tome er det samme som bøger. Sådan. Så. Det vil sige, der er loot herinde i det mindste. Okay. Så vi kan finde ud igen. Det der er det. Har vi været her? Ja, det har vi, fordi det gik hele vejen rundt. Godt klaret, Alex. Okay, her har vi i hvert fald ikke været. Nå, det går tilbage. Det kan være, der er mere herinde, det ved jeg ikke. Men nu, det gik vi... Det ser ud som om, at der var op til det der rum deroppe. Måske. Hvem ved. Jeg skulle igennem noget obsidian på vej ned. Og så fandt jeg rent faktisk endnu et skull her. Dem kan vi jo bruge til... looting. Så hvis vi skal lave looting, så har jeg nu 3 skål. Så det var fedt nok. Okay, hvor er vi henne? Lad os prøve at se. Så vi er herovre. Jeg kom derovre fra. Hvad skal vi kalde det her? Underligt slot med loot. Okay, hvorfor ikke? Okay, og så F3. Sådan, så kan jeg se det på en anden gang. Og så vi kom derovre fra, så vi skal... Jeg vil løbe den her vej op og rundt. Ja, så vi kommer derop til. Godt nok. Det gør jeg. Prøv at se. Her er flere af de der rødder, eller jeg ved ikke, hvad det er. Der er 3 af dem her. Jeg ved ikke, hvad de gør. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad de gør, så må jeg gerne fortælle mig det. Jeg har ingen anelse. Første gang, vi så dem, der havde jeg ikke så meget udstyr og sådan noget. Jeg ved ikke, om vi kan... Jeg tror, der er noget inde i dem, eller... Det kan være, at jeg ødelægger min økse, hvis jeg prøver at... Den. Lad os lige prøve at se. Jeg lige puttet alle tingene over i min... Wow. Okay, der er ikke noget inden i den. Men der er en del træ. Lad os sige. Hold da op. Har det så? Det var da det bedste træ nogensinde, det der. Og det drysser stadigvæk ned. Der var lige 6-8 stakke træ. Okay, lad os se, hvor er vi henne. Vi er her. Vi er stadigvæk på vej nordpå. Den her vej. Okay. Hvad er det der her? Der er også noget sand. Jeg har ikke fundet en ørken endnu. Jeg vil virkelig gerne finde en ørken, fordi det er træls at skulle ud og hente en stak sand ad gangen. Sådan ved at finde sådan en lille plet som det her, og så samle det op. Det er irriterende. Så hvis vi kunne finde en ørken, så ville det være fedt. Kan vi vide, om den egentlig skriver den seed... Ja, okay, det er så den nummer, der er tastet. Den er jo det slice.dk med stort S og stort DK. Men det er blevet det der nummer, der. Og det er version 1.12.2 af Minecraft, så... Det kan være, vi kan bruge de der programmer til at se, hvad er det her? Der er en spawner inde. Hvilken slags er det? Det er en zombiespawner, okay? Lad os samle den op og tage med hjem. Fordi... Det er rart at have en masse spawner. Joink. Okay, så putter vi den der tilbage i lommen. Og 2. Og se, det kan være, der er flere spawner heroppe. Der var ikke nogen der. Hvad har vi heroppe? Der er en spawner mere. Og det er en skelet-spawner. Hvis vi nu kunne putte en spawner og stille den ind i nether, tror jeg, så der... What the... Hvad, blev jeg lige teleporteret tilbage i tiden her, eller hvad skete der lige? Slowness, hunger, mining fatigue, jump boost. Og det er bare... Den står på... Nå, det er fordi, jeg har den der...
Hvad sker der her? Jeg er ikke klar over, hvad der sker. Har jeg? Den tror, jeg har en spawner på mig, eller hvad? Jeg tror, den tror, at jeg har en spawner på mig. Jeg prøver lige at relog. Okay, lad os prøve det her igen. Det var da mystisk. Jeg reloggede, og så... Ja, jeg ved ikke, hvad der skete. Lad os putte den der i lommen. Fordi vi får alle de der... I kan se derude i venstre side. Der får vi alle de der debuffs, når vi har en spawner på os. Og så lad os se, om vi... Tag den der og putte der ind. Sådan. Hallo? Så, tak. Og hvad har vi her? Lure, det er lige noget med. Vi kan tage den der. Banner of Arthropods of Flame, den er jeg også lige glad med. Okay, men der var, det var bare et lille tårn. Det er godt, dem skal jeg huske at holde øje med. Så vi kan finde nogle flere af de her ting. Altså, se nu og råd i mit inventory. Hvorfor fik I mig også til at fælde det der træ? Hvad har I for nogle bøller? Væk med det der. Vi kan tage den der ind og putte de der ind i. Okay, så skal vi bare finde ud af, hvilken vej vi skal for at komme hjem. Vi skal den her vej. Okay. Geronimo! Au. Dumme creeper. Jeg stillede mig lige herop, fordi jeg opdagede det her. Der er sådan en de der dungeons dernede, og så er der en village derovre, og så er der en kirkegård dernede. Så tænkte jeg, nu skal jeg lige stå herop. Jeg skulle lige finde et godt træ at stå på, så jeg kunne vise jer det. Og så sprang han i luften lige bag ved mig, og... Nå, lad os se, om vi kan komme herned og se, om der er noget interessant. Hvis vi kunne finde nogle flere spawners hernede, så ville det være fedt. Men... Rock. Tak. Hvad har vi hernede? Hvorfor er der lys der? Sådan. Og nu kom vi ikke ind i den der. Ups. Se. Hvor var den var henne? Den var heroppe et eller andet sted. Jeg synes, om den er dernede også. Jeg vil hellere gå ind fra toppen af. Jeg skal komme op herfra. Jeg kunne bare ikke forstå, hvorfor der var lys dernede. Altså, alle de her natlyde her og sådan noget der, det er helt vildt fedt. Jeg kan godt lide den atmosfære, det ligesom skaber. Okay. Lad os se mig herinde. Det kan være, vi er mere heldige den her gang. Rent faktisk finder nogle spawner. Det kan være, jeg skulle tage den her. Og så tage nogle spawner i mit inventory. Og så have blokke. Altid godt at have blokke på sin hotbar. Okay, sådan. Hvor blev han af? Der. Død venlist. Okay. Lad os lige lyse det op, og så... Okay. Det var ham. Og ham. Nej. Don't do it. Sådan. Vi skal have den der, og så skal vi have sådan. Samle den der op og putte den her i. Sådan. Og så prøve at gå videre. Hvad nu? Åh, hej. Nu overraskede mig. Nej. 5. Det er ikke 5. Machine gun. Der må også være en zombie spawner her et eller andet sted. Hold da op. Hjælp. Lige stille, fordi jeg skal lige koncentrere mig. Okay. Let panik på stedet. Nej! Det er så snyd, de kan gøre det der. Slå igennem hjørnerne. Det er de bare kun i så lang tid. Hold nu op. Så vi kommer. Nej. Okay, vi skal finde den der spawner, eller så kommer vi ingen sted. Den må være her i nærheden. Den må være her i nærheden. Det bliver ved med at komme derovre fra, og der er en mere af dem der. Okay. Jeg vil sætte noget lys derinde, og måske lige sætte en blok der midlertidigt, mens vi fjerner den her. Mere lys.
2. Joink. Og put den der derind, og den der tilbage. Okay, så tror jeg måske, vi kan gøre sådan her, og så se, om vi kan finde den der spawner. Det er godt nok tættere på, end jeg kan lide, det bliver. Hvor man lige kommer fra? Der kom en, han faldt ned opfra. Okay. Og der kom en derhen fra. Flere, faktisk. En mere. Den må være herhen et eller andet sted. Og ovenfra måske også. Det kan være, der er mere end en. Kan vi lige... Okay. Lad os lige lukke den der. Og så derhen. Okay. Og så se, om vi kan komme... den er her. Okay. Der, og der er to af dem, selvfølgelig. Jeg tror, der pokker, der kommer så mange. Okay. Vi får da nogle spawner med hjem. Så det er godt. 3. 2. 3. Og ind med jer. Og så skal vi have de der tilbage. Jeg får da helt ryddet rundt i alt det her. Hov, jeg var pip på det. Og der er en mere. Det er en... Det er en af de der smadrekopper, som vi ikke kan lide. Det kan være, jeg bare skulle... det kan være, jeg bare skulle tulle igennem her alene. Det kan være, jeg har set, hvad det er, jeg tænker mig at gøre her. Jeg vil bare samle... Okay, der er tre spawnere mere, så det kan godt være, vi bare skal kigge på det sammen. Jeg ved ikke, hvor meget... Jeg synes altid, det er virkelig svært at finde ud af, hvor meget jeg skal klippe ud, og hvor meget jeg skal lade blive, fordi... Der er nogen, der gerne vil se alting, og der er nogen, der synes, at det har der vist tre gange, nu gider vi ikke se det mere. Og jeg er selv lidt på samme måde. Jeg kan ikke... hvis jeg ser en video, og der er en, der bruger et kvarter på at gå rundt og snakke om ingenting, og samle kul op, eller ødelægge blokke om og om og om igen, eller bare bygge noget for den sags skyld, hvor der ikke rigtig sker noget, men de bare bruger så lang tid på det, så irriterer mig hele tiden, helt vildt selv. Men det kan godt være, at... Det er selvfølgelig lidt noget andet, når man kæmper på den her måde, føler jeg i hvert fald. Så. Okay, jeg tror lige, jeg tuller lidt her selv, og så ser, om jeg kan finde noget mere. Der var et eller andet. Ja, jeg kigger bare rundt, og så kommer jeg tilbage. Hvis jeg finder noget, vi ikke har set, så kommer jeg tilbage. Okay. Okay, jeg fandt et rum her, når man kister i. Og der er selvfølgelig en spawner. Og flere af de her elendige små smadrekopper. Heldigvis så er de ikke særlig stærke, så man kan tage dem ud med... Tag dem ud. Det beklager jeg meget. Det der fordanskede engelsk. Jeg hader, når folk de taler på den måde. Lad os prøve at se, hvad der er i de her kister. Sådan der. Er der noget godt? 50 embraces? Nej, det gider vi ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Og der er lidt guld og noget jern. Vi kan tage det der kul. Resten er jeg sådan set ligeglad med. Hov. Okay. Vi skal nok lige have... Vi kan tage de tre sidste af dem her ud. Hvad skal vi ikke have på hos? Jo, den her skal vi bruge. Vi skal nok ikke bruge den der lige nu. Så kan vi lige samle den her op. 5. Up. Sådan. Skynd mig at putte den der i. Tag den næste ned. Der er et eller andet her. Jeg kan også høre... Jeg kan høre helt vildt mange zombier et eller andet sted. Det lyder som et rum fyldt med zombier. Jeg kunne høre det lige før. Det kan være, vi er kommet forbi det. De må komme herop. Ja, de kommer derfra. Okay. Lad os lige gå op og se, hvad der er herop. Wow, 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 wow. Og nu begynder mit hjerte at banke igen, fordi jeg ikke har ret meget liv. Jeg ved ikke, om det er nogen, der spawnede tidligere, om det er nogen, der spawnede lige nu, dem der. Vi fik i hvert fald lige ryddet lidt op i dem. Åh, oh, nej, jeg vil skyde ham der noget. Sådan, hvad havde vi her? De der to, nej, ikke den der. Den der vil vi gerne have. Væk med det der. Og så skal vi lave nogle flere fakler. Okay. Brug på igen.
Det er nemt at blive overmandet herinde, som I kan se. Der er virkelig mange lige pludselig ud af det ene ting. Se om vi kan finde det der rum med alle de der, hvor jeg kunne høre alle de der zombier. Ja, vi har kigget i dem her. Hvor var de henne? Det var her et eller andet sted. Her. Åh. Oh. Godt så. Hvorfor er der så mange zombier herinde? Sweeping edge. Do your stuff. Jeg synes nok, jeg kunne høre mange af dem. Lad os prøve at gå en op. Åh, hej. Vi har heldigvis instant mine. Ah, okay. Det giver mere mening. Der er nogle spawner derovre. Okay. Gå lige. Sådan. Hvad er det der? Nå, det er en edderkop, der sidder... Han sidder dernede bagved og kigger igennem væggen. Okay. Lad os se, om vi kan komme derover. Sæt nogle fakler. Jeg er venlig at falde død om her. Her mand. Nej, den der. Sådan. Spis en ting. Nu tror jeg bare, jeg skal ud herfra. Fordi vi kan ikke rigtig gøre mere herinde nu. Jeg skal lige komme af med det her. Sådan. Så skal jeg sådan set bare ud. Kunne jeg ikke se? Hallo? Åh, der var jeg. Det gik for stærkt. Jo, okay, jeg kan komme ud herfra. Så tror jeg, vi kommer ud herfra og så se... var der ikke et eller andet, vi skulle se på? Jeg synes, der var et eller andet, vi skulle se på. Deroppe på en eller anden måde. Det kan være, at lige skal markere den her. Der er godt nok mange gode zombier herinde. Zombier. Spawner herinde. Så. What? Er det mig herovre? Nå, det er fordi, jeg ville ned i den der. Okay. Så kan vi bare bruge den igen. Der var noget andet, vi skulle se på heroppe. Der var en anden... Der var en... hvad var det? Der var en village. Og så var der et eller andet andet også. Hvad er du? Du er en woodpecker. Ligesom... Søren Spætte Woody Woodpecker. Kan I huske ham? Okay, så der var den her, og så var der en lavadims herovre, ikke? Nu skal jeg ikke hoppe i den. Ah, der var den her, det er rigtigt. Var det noget med, at der var noget nedenunder dem her? Eller var det inde i... Det var der ikke. Det var herinde, yes. Emeralds og guld. Det kan vi da godt tage. Okay. Og så skal vi lige hurtigt tjekke den her village her. Det er ikke sikkert, at vi når noget som helst i dag, fordi jeg synes da godt nok, at vi oplever mange ting på vej hjem her. Så der er et bibliotek. I ser, de har de store vinduer. Så den her bygning, den vil have de her bøger her. Så dem kan vi lige så godt lige nappe, så vi skal lave så mange. Hvad har du? Du har ikke noget nu, fordi jeg har ikke traded med dig. Men det kan godt være, at vi skal... Sådan. Det kan være, at han er en god villager dude. Jeg skal nok lige i virkeligheden skrive ned på det her kort, at hvad er der er ting her. Så vi bare laver en marker her, så skriver jeg village og underground spawners. Der er nogen, der spørger, hvorfor jeg blander dansk og engelsk. Det er fordi, jeg har lavet engelsk, og jeg taler så meget engelsk, at det er bare det er det første, jeg... Når jeg tænker på et eller andet, eller jeg skal skrive et eller andet, så tænker jeg altid engelsk først. Og jeg har været vant til at gøre det i så lang tid, at jeg tænker slet ikke over at skrive eller gøre ting på dansk. Det gør også, at vi får nogle underlige ting, som for eksempel det der village og undergrundsspawners, og ja, det bliver nok værre hat. Nå, det er den her vej hjem. Jeg løber hjem. Okay. Jeg så det her på afstand. Jeg kom deroppe fra, så jeg top med nogle bricks. Og jeg kiggede på kortet, og så jeg kiggede over mod mit hjem, så tænkte jeg, det er her. Men det er det ikke. Hvad er det her? Det ligner sådan en Aztec-pyramide, eller sådan noget. Den er kæmpestor. Jeg kan gå ned i den. Det ligner nedgang til sådan noget... de der dungeons, hvad hedder de der? Jeg kan ikke huske, hvad vi kalder dem. Jeg tror lige, at jeg markerer her... Aztec pyramide. Pyha. Varmt.
Sådan. Så må vi kigge på den på et andet tidspunkt. Mine, den der vej. Fordi jeg kan ikke samle noget op lige nu. Mit inventory er fyldt, og jeg kan ikke samle flere spawners op. Og så det er da en kæmpe struktur. Hvordan er jeg kommet forbi her uden at se den? Det forstår jeg ikke. Men vi må kigge ind i den en anden dag. Ikke lige nu. Nu skal vi hjem. Men nu har jeg skrevet den ned, og så må vi kunne, så må vi kunne finde tilbage til den på et tidspunkt. Yes. Jeg vil bare hjem. Jeg er bange. Det er snart mørkt. Jeg er alene ude i skoven. Ah, der er min bakke. Fedt nok. Okay, nu er jeg kommet hjem og havde fået pakket ud. Så lad os lige prøve at se, hvad vi kan få for de her levels her. Fire protection. Skal vi tage den? Det kan vi måske godt. Punch 2. Nej. Kan vi gøre, hvad man har? Vi har 31 levels. Hvis vi tager den der, smider vi den der væk. Og så kan vi få smite. Det var ikke så godt. Smite er ikke så fedt. Men vi havde jo et smite svær, havde vi ikke? Jeg synes, jeg havde et et smite svær på et tidspunkt. Lavede vi ikke et ekstra svær? Hvad har jeg gjort af det? Det kan jeg ikke huske. Nå, lad os smide de der bøger derind. Der var en af dem, vi ikke skulle gemme. Den der skal vi ikke gemme. Den kan vi smide herover. Og så skal vi lige have lavet... Tilbage med det der. Så skal jeg have noget jern. Og så skal jeg have repareret min armor. Det har været en hård tur for min armor, det her. Så lad os se, om vi har nok til det. 34. Okay. Det havde vi ikke helt. Nå. Så må jeg have level 34. Vi skal nok lave noget diamant armor. Vi skal have noget mending og sådan noget. Men vi kommer ikke til at flytte tilbage til det andet sted der i dag, fordi videoen allerede vil være lang. Og før jeg kan flytte herfra og til et andet sted, så skal jeg faktisk bruge slime. Fordi herinde, der kan se, at vi kan lave det her, der hedder packing tape. Der kan vi putte rundt om de her kasser her, der kan vi putte pakketape, og så kan vi samle kasserne op med indmad, og så tage dem med os, der hvor vi nu skal hen. Kisterne her kan vi sikkert samle op med nogle af de der kistetransporter der. Hvorfor? Nå, den står på den forkerte. Med de der kistetransporter. Sådan, jeg har en herinde. Den her, som er lavet af jern. Så der kan vi sikkert samle dem her op. Sådan. Og så når jeg sætter den igen, så har den så husket indholdet med bøgerne. Så kan vi sikkert tage de fleste af dem her. Så ja, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg tænkte, om vi måske skulle prøve at... Fordi at finde en slime chunk, det kan være rimelig svært, hvis ikke du ved, hvorhen du skal lede. Der kan man selvfølgelig bruge programmer til det. Men jeg har jo gravet et kæmpestort område ud hernede, og en slime chunk har en 10% chance for... En chunk har en 10% chance for at være en slime chunk. Så jeg tænker, hvis vi nu bare graver et kæmpestort område ud, så kunne vi jo være heldige, at en af dem er en slime chunk, og vi skal ikke bruge så mange. Så kunne måske være en måde at få fat i nogle slimes på. Når de nu ikke spawner i swamps, altså jeg kan nok kun prøvet en nat, men der burde være spawnet bare en, altså. Og nu den her, den er rimelig hurtig. I kan se, det tager ikke lang tid at grave et område ud. Så, og de der items, der dropper, dem er sådan set ligeglad med. Og så kan vi tage det her væk. Nu har vi fået lidt bedre tools, så det tager ikke så lang tid at gøre de her ting. Så. Og så kan jeg måske... det var forkert. Sådan, og så kan vi gå videre den anden vej tilbage. Og så bare grave et kæmpestort område ud. Og så være hernede lidt og se, om der spawner nogle slimes. Jeg har ikke set en eneste slime på noget tidspunkt. Heller ikke alt det, jeg har cavet eller nogen steder. Har jeg ikke set nogen slimes. Og det undrer mig helt vildt. Jeg ved ikke, hvordan vi ellers skal få fat i dem, hvis ikke de spawner under de normale spawnregler. Hvis ikke de spawner i en... Hvis ikke de spawner i en... en sump, og de ikke vil spawne i en slime chunk. Det er selvfølgelig ikke helt udelukket endnu, men hold da op. Og den har jeg lagt en breaking på. Okay, så skal vi lige holde øje med den. Der er nogle diamanter der. Okay, så lad os lige tage dem. Lige lys lidt op her. Fordi slimes ignorerer lyslevel. Altså om der er lyst eller mørkt i et område. Så lad os lige... en af dem der, det er ligegyldigt. Kom af med noget af alt det her cobblestone. Jeg skal ikke bruge så meget af det. Dem, der er ligeglad med, dem, der er slates. Hvad har vi her? Copper over væk. Sådan. Okay. Så lad os... der var nogle diamanter også her et eller andet sted. Her. Når jeg rent faktisk bruger... hallo? Hej.
når jeg bruger min hakke her, som har efficiency 5, så har jeg instant mine. Hvilket er en fed ting. Men det gør det ikke nemt at grave et stort område ud. Så. Men nu skal jeg op og reparere mine ting igen, den der hammer der. Og så tror jeg, at jeg vil grave hernede et stykke tid, og se om jeg kan få nogle slimes til at spawne et eller andet sted. Som sagt, 1 ud af 10 chunks er en slime chunk. Og vi har gravet mange chunks ud her efterhånden, så det er underligt, at vi ikke har fået bare en eneste slime et eller andet sted på et eller andet tidspunkt. Så jeg ved ikke, hvordan vi ellers skal skaffe det. Jeg kan ikke købe dem, jeg kan ikke skaffe dem på andre måder. Så. Men jeg vil i hvert fald stoppe for nu. Mange tak, fordi du kiggede med. Vi fik ikke flyttet i dag, men det kan være, at vi kan gøre det i næste eller næste afsnit igen. Så hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi i næste afsnit. Tak, fordi du så med. Pas på dig selv og dem, du holder af. Hej hej. Whoop.